Jeg hedder Dorte Berntsen og er professor i psykologi, leder af Danmarks Grundforskningsfonds Center for Selvbiografisk Hukommelsesforskning. Så det, jeg forsker i, det er altså selvbiografisk hukommelse, som er det, man på almindelig dansk vil kalde for erindring og erindringsprocesser. Den her fascination af hukommelse, hvor stammer den fra? Ja, det er jo, den går nok helt tilbage til sin tid, hvor jeg var meget interesseret i litteratur og i sådan kunstneriske udtryk, udfoldet sprogligt. Hvordan jeg var interesseret i, hvordan mennesker kunne omsætte deres personlige erfaringer til nye kunstneriske udtryk. Det gik jeg meget og spekulerede over, da jeg var sådan i 20'erne og sådan noget. Og det var en af baggrundene for, at jeg søgte ind på psykologi. Sådan hele den subjektive oplevelse. Hvordan kan den formidles, sådan at andre mennesker kan forstå den og få en oplevelse ud af det? Og så fandt jeg så af forskellige snørklede veje, så fandt jeg så ud af, at det kunne jeg godt forene med forskning i selvbiografisk hukommelse. Og jeg var især interesseret i erindringer, der dukker op af sig selv, uden vi forsøger at finde frem til dem, altså uden vi prøver på at huske. Pludselig så kan det være, at man hører et stykke musik i radioen, eller man kommer omkring en eller anden lugt, eller et eller andet, som gør, at en erindring kan dukke op af sig selv. Var det noget, du har oplevet meget stærkt i dit eget liv, den her fornemmelse for spontane erindringer, der pludselig dukker op? Jeg har nok altid haft meget af sådan noget mental aktivitet, tror jeg. Og jeg havde også oplevet, hvor vigtigt det var i forhold til selv at skrive skønlitteratur. For mig i hvert fald, jeg tror ikke nødvendigvis, det er det for alle, men det var ofte sådan, at indfaldene kom sådan spontant og kom som billeder. Og nogle gange noget, der kunne henføres til mit eget liv. Så jeg var nysgerrig på, hvad er det for nogle processer? Hvorfor har vi dem? Og hvad kan de bruges til? Har de nogen funktion for os? Eller er det bare sådan en støj, der kører i baggrunden? Så jeg har selv oplevet dem bestemt. Og startede også med, det var jo bare PhD-studerende, og folk dengang, det var slet ikke udforsket. Så folk spurgte mig, hvordan ville du undersøge noget, du ikke kan kontrollere? Ikke? Det er jo et godt spørgsmål. Så jeg fandt så min egen metode at gøre det med. Og brugte starten mig selv som undersøgelsesperson for overhovedet at finde ud af, om de spørgsmål, jeg stillede til det her fænomen, om de kunne bruges til noget, om jeg selv kunne finde ud af det. Hvis ikke jeg selv kunne finde ud af det, så var der nok heller ingen deltager, der kunne. Hvordan brugte du dig selv? Jamen, jeg gik simpelthen rundt, og det lyder virkelig langhårdt, men jeg gik simpelthen rundt med sådan en lille notesbog og skrev ned ud fra et fast sæt af spørgsmål. Hvor jeg var henne, hvad jeg foretog mig, når jeg fik en spontan erindring, om der var nogle ting, der var med til at udløse den, og hvad erindringen var om. Om der var et overlap mellem erindringen og så den situation, jeg var i, osv. Og det, som sagt, det, sådan, det lyder måske lidt langhåret, men det blev faktisk den form, som vi stadigvæk kører de undersøgelser efter. Og nu gør vi det så også med mobiltelefoner og elektroniske måder at optegne de her erindringer på. Så det fungerede faktisk fint, og andre kunne godt finde ud af det. Altså, da jeg fik det første hold deltager, der kunne de sagtens finde ud af, at det gav mening for dem. Og jeg var meget fascineret af også at se deres erindringer, som de jo skrev op og lod mig se i tillid til selvfølgelig, at jeg ville behandle det med den fortrolighed, man nu skal behandle sådan nogle ting med. Og det var jo ofte meget levende beskrivelser af episoder i deres liv. Hvad sagde dine kolleger til, at du sådan besluttede dig for at opdyrke et nyt område inden for psykologien? Min mentor, han sagde til mig, fordi jeg havde den her interesse for litteratur, så da jeg søgte stipendium, der sagde han, nu er du nødt til at finde noget, der er klart psykologisk, i stedet for alt det her litteratur, jeg havde gået og beskæftiget mig med. Og så var det så, jeg tænkte, jamen, sådan noget med spontane erindringer, det må jo være klart psykologisk. Og han var sådan set vældig tilfreds med det. Men når, altså, ude omkring i verden, jeg fik da et kommentar, som gik på, jamen, hvordan vil du undersøge det? Det lyder rigtig interessant, var der mange, der sagde. Men er det ikke frygteligt svært at undersøge? Men altså, i virkeligheden, så er det slet ikke, altså man kan sige, de overdrev nok lidt det der med det vanskelige, fordi
Der er også mennesker, eller forskere, der har undersøgt, hvornår mennesker laver fejl, for eksempel i sådan noget maskine-menneske-interaktion. Ikke? Og fejl, det er jo også noget, der er ukontrollabelt. Fordi hvis vi kunne kontrollere det, så ville det jo ikke være fejl. Så ville det jo være noget, der er incenderet. Så der var noget, der var noget forskning, man sådan kunne følge efter og lade sig inspirere af. Men det må alligevel være vanskeligt altså at skulle til at starte sin eller udvikle sin egen metode for at undersøge et fænomen. Det er virkelig at starte fra bunden. Jamen det var det også. Og det var jo så på en eller anden måde en af velsignelserne og også forbandelserne ved den form for PhD-uddannelse, man havde dengang, hvor man måske var sådan ret meget overladt til sig selv. Det betød jo, at der var ikke nogen, der kom efter mig og sagde, det der, det er for langt ude. Det skal du ikke gøre. Og det viste jo så, at det lykkedes jo, at den frihed, den var faktisk var god. Jeg vil så sige, at jeg havde også gode kolleger her i Aarhus, som støttede, altså hvad hedder, ældre kolleger, ikke, som støttede og hjalp og gav gode råd og så videre, ikke, og som syntes, det var en god idé. Ikke? Så det var ikke sådan, at jeg var helt overladt til mig selv. Men der var en meget, meget stor frihed. Det var ikke sådan, at man var som PhD-studerende dengang, og det håber jeg så heller ikke, det er i dag, at man var bare spændt for en andens forskningsprojekt. Det var mine egne idéer, mine egne interesser, der var formende. Du lytter til Supertanker, en podcast fra Aarhus Universitet. Jeg vil gerne lige springe lidt tilbage i tiden. Stod det skrevet i panden på dig, at du skulle være forsker en dag? Det gjorde det bestemt ikke. Jeg brugte meget lang tid på at finde ud af, hvad jeg overhovedet ville studere. Jeg var 26 år, da jeg blev indskrevet på psykologi her på Aarhus Universitet. Og der havde jeg haft, ja, der var jo så gået 8 år efter, jeg havde taget min studentereksamen. Og der havde jeg været sådan rundt omkring i samfundet på forskellige hylder. Blandt andet havde jeg arbejdet på et tekstiltrykkeri. Det var dengang, var det blevet moderne at have tryk på tøj. Nu er det jo alle steder, der er tryk på tøj. Men det var sådan noget, der var kommet frem der i på det tidspunkt der i starten af, eller første halvdel af 80'erne. Det var sådan begyndt rigtig at slå igennem. Og der havde jeg siddet og lavet serigrafi, lavet tryk, altså silketryk på tøj. Og ja, på et tidspunkt, der tænkte jeg, at det kunne godt være, at jeg skulle blive i den branche og måske lære noget om, hvordan man lavede skabeloner og sådan noget, og sådan blive lidt avanceret skiltemaler, serigraf. Jeg kommer ikke selv fra en akademisk baggrund. Min familie havde ikke nogen akademisk. Min far var maler, og min mor var hjemmehjælper. Så der var ikke sådan nogen, der på den måde sagde, at du skal være akademiker. Det er det, der er det rigtige. Eller det er det. Altså, det behøver man selvfølgelig heller ikke at sige, selvom man kommer fra sådan et akademikerhjem. Men på den måde, så var det ikke givet på forhånd. Men så var det så, at jeg fandt ud af, at det der med psykologi, det kunne egentlig godt gå ind og begribe nogle, eller være sammenfattende for mange af mine interesser, og for mine interesser for, hvordan folk oplevede verden, og for det kunstneriske, jeg sådan også havde flirtet med. Og så valgte jeg så simpelthen at læse psykologi, og det har jeg aldrig fortrudt. Jeg var faktisk aldrig i tvivl. Fra dag et følte jeg, at jeg var kommet det rigtige sted hen. Og du holdt jo så også fast i din forfattergerning, efter du blev forsker. Hvordan har de to områder sådan beriget hinanden? Jamen, det har de gjort på mange måder. Udover det med erindringerne, som sådan det spontane bevidsthedsindhold, som måske på mange måder er råmateriale til mange ting, så har jeg også ladet mig inspirere i forhold til nogle idéer, vi havde omkring, hvordan erindringer er fordelt over livet, når ældre mennesker tænker tilbage. Der er sådan en ophobning af erindringer fra barndom og ungdom, sådan specielt den tidlige voksenalder. Og hvorfor er der det? En af de teorier, som jeg selv har været med til at udvikle omkring det, siger, jamen det er fordi, at vi har nogle livsskabeloner, en drejebog for livet, som ligesom er givet på forhånd, og som fortæller os, hvad vi skal i vores liv. Og den idé, at vi har sådan en drejebog, vi skal følge, og det, at det kan gøre ondt at afvige fra den også, ikke? Den kommer også fra
litteratur og læsning af litteratur. Den ser man for eksempel i dannelsesromanen, ikke? Og sammenbrudsromaner osv., hvordan at mennesker følger og ikke følger den der drejebog, at man skal giftes og have børn og have uddannelse og have karriere på nogle bestemte tidspunkter i livet. Så dannelsesromaner har på en måde været med til at skabe grundlaget for en teori? Ja da, bestemt. Vi henviser også til dannelsesromanen som begreb i vores første artikel omkring det kulturelle life script, som vi kalder det på engelsk. Ja, helt sikkert. Forskning i hukommelser og erindring er jo blevet et ret stort tværvidenskabeligt forskningsområde. Har du noget bud på, hvorfor det er gået sådan? En af forklaringerne, jeg har ikke sådan en samlet forklaring, men en af forklaringerne kan godt være, at man i midten og slutningen af 90'erne udviklede nogle metoder til at lave hjerneskanning af de neurale processer, der foregår, når man har forskellige former for mentale oplevelser. Den her såkaldte funktionelle hjerneskanning var noget, man så at sige opfandt, eller som kom frem der i midten og slutningen af 90'erne. Og der kan være nogle fordele ved netop erindringsaktiviteter i den sammenhæng, i forhold til den teknik, nemlig at det er noget, der er ret let at undersøge. Folk kan godt ligge inde i en scanner og få erindringer. Det kan man jo sagtens. Og samtidig så er det at få en erindring. For eksempel, hvis jeg nu siger til dig, at du skal få en erindring, du kan associere med ordet hest, så vil det typisk tage dig en 10 sekunder eller sådan noget at komme i tanke om sådan en konkret erindring, du kan associere med det ord. Og det er jo relativt lang tid. Og det betyder, at det giver god tid til sådan at studere, hvad der sker i form af blodgennemstrømning og så videre i hjernen i det tidsrum, og kunne studere tidsforløbet. Så er det simpelthen, fordi det har fået en naturvidenskabelig blåstempling? Det er i hvert fald noget af det, tror jeg. Og man kan faktisk se, at når folk siger, hvis vi nu tager de her sådan lidt mere subjektive og langhårede metoder, når folk siger det, besvarer spørgsmål, hvor de siger, jeg har visuelle forestillingsbilleder i høj grad nu. Så kan man se, at det passer med det, der man kan se i hjernen, at så er det faktisk sådan, at de visuelle områder i hjernen viser en øget aktivitet. Så det kan du godt kalde en slags blåstempling, ikke? At der er sådan en konvergerende evidens. Men samtidig så er det også hele det psykiatriske, kliniske område, der man er blevet meget opmærksom på, at der er mange kliniske psykiatriske lidelser, såsom depression og angstlidelser, hvor det også er rigtig relevant at se på erindringer. Fordi der simpelthen er nogle forstyrrelser af erindringslivet nu. Man for eksempel lider af en depression, så har man svært ved at huske konkrete detaljer og helt konkrete episoder. Hvis man lider af posttraumatisk stresssyndrom, eller PTSD, så har man nogle problemer med, at man simpelthen ufrivilligt genoplever de her negative, traumatiske ting, man har været ude for, og man har med en høj grad, man genoplever det ufrivilligt, altså sådan involuntært. Og der er en høj grad af genoplevelseskvalitet forbundet med det, hvilket jo kan være en pestilens, hvis det er noget meget negativt, man oplever. Og det er også det, man samtidig kalder for flashback. Så der er rigtig mange anvendelsesmuligheder i den sammenhæng der. Har du nogensinde oplevet modstand eller måske decideret fjendtlighed mod din forskning? Ja, det har jeg. Også i flere sammenhænge. Et eksempel på det, det er det forhold, at erindringer er rekonstruktioner. At vi kan påvirkes til at huske noget, som vi måske ikke reelt har oplevet. Der var jeg fremme for nogle år siden i pressen med nogle udtalelser i den sammenhæng i forbindelse med, at man undersøgte, eller man, i forbindelse med en del retssager omkring retssager, der handlede om, at man havde pædagogmedhjælpere og pædagoger, som var anklaget for sexmisbrug af børn i børnehaver, hvor man egentlig, var det min oplevelse, man havde taget de her vidneudsagn for gode varer, altså fuldstændig
ukritisk haft tillid til dem, i hvert fald i mange sammenhænge. Jeg siger ikke i alle sammenhænge, men i nogle kredse, der var der en meget stor tillid til, at man sagde for eksempel, børn lyver aldrig. Og det er jo også måske, det ved jeg så ikke, om det er rigtigt, men det er i hvert fald ikke rigtigt at sige, at børn ikke kan påvirkes, fordi det kan både børn og voksne. Og det at bringe den viden frem, som der er meget veletableret i internationale sammenhæng, men ikke særlig veletableret i Danmark, at man ved at spørge på bestemte måder kan få folk til at sige nogle ting, som faktisk ikke passer, og at man også ovenikøbet kan få dem til at tro, at de har oplevet noget, som de reelt ikke har oplevet. Det var en diskussion, som blev ret livlig, og hvor der i hvert fald var modstand imod det. Jeg kan huske på et tidspunkt, der var det sådan, at formanden for Psykologforeningen erklærede, at mine synspunkter var eksterne i forhold til Psykologforeningen. Jeg var stadigvæk medlem, men det var altså sådan, at de synspunkter, som jo så i virkeligheden ikke var synspunkter, men var videnskabelig evidens i international sammenhæng, de kunne altså ikke rigtig tages alvorligt. Hvordan reagerede du på det? Var du overrasket? Jeg var nok lidt chokeret, må jeg sige, og også meget også overrasket. Jeg var overrasket over den modstand. Ja, det var jeg. Ja. Jeg var også overrasket over uvidenheden, må jeg sige, som jeg synes var temmelig tyk. Man tror måske altid, at folk ved det samme som en selv, ikke? men det gør de altså ikke. Og her var der en virkelig massiv uvidenhed i Danmark. Din fascination og undren over den menneskelige hukommelses veje og vildveje, er den lige så stærk i dag, som den var, da du begyndte dit PhD-studium for over 20 år siden? Ja, jeg tror måske næsten, den er stærkere i dag, fordi det er blevet rigere og rigere for mig, feltet. Og så er det jo, så går det jo sådan, som det altid gør, ikke? Man finder ud af, hvor lidt vi ved, og hvor meget mere der er, man kan gøre. Så jeg vil bestemt sige, at engagementet er mindst lige så stort, som det var dengang.